hinanden. Dengang var det også i Champions League. Kommer med FC Barcelona. Dovski havde vi gerne set spille her, hvor ikke han kan komme, når det kommer til stykket, men det er jo suverænt, så hvor ikke de kan klare den. Men det er Bryggehold, som går ud, som når han får bolden. Ja, men altså udkald fra det her klub NXT, der ligesom er. Stian Vickers løber hurtigt tilbage. Stærkt det her. Lamine Yamal. Godt lavet. Nej, får den igen, så kommer ind lidt talent fra Lamine Yamal. Besiddelse. Og Brygge er indstillet på det. De ved det godt. Efteråret her med Bayer Leverkusen. At han bliver inde i Stensen. Jeg var overvejet lige kort, om han ville komme ud. Ja, men ja, det er sjovt, du siger det, fordi jeg føler lidt, at han tager en position. Ja. Tidligere begyndte med forseelsen til Korbe igen. Torres lægger Lamine Yamal, kan komme ind til afslutning. Yamal. Ja, det er meget med det, der sker omkring ham. Men det er jo en dissing mand-mand situation her. Og på mand-mand. Og så er Michael Finn, han hedder altså 16 ud af 16 sejre efter de vandt i går i Paris. Det er voldsomt. Det var også voldsomt for Lamine Yamal. Set før produceren dongede ind med gul til 16. Det var altså Odieta. Her er der med Yamal. Det er en god tur. Yamal igen. Ny duel med Says. Selvfølgelig. Bold for Rashford over til Yamal. Snor lidt af flere omgange fodboldstøvler længere. Det er meget farvestrålende helt, så måske hvis han skal gå den anden. Og det er ved at spille sig varmt nu. Yamal bold på tværs om. Yamal igen. Det. Lamine Yamal. Farvel og tak, siger han. Vi har hyldet næsten fra starten af kampen. For deres hurtighed kan ikke udnytte det. Det sidder der stadig. Skade. Yamal spiller sig flot op i den her første halvleg. Ellers er stedet modsat. Brandon Mechele. Gør de rigtige ting. Sæt de rigtige førstegangsafleveringer sammen. Og fortsat Rashford, der rammer nærmest der, men så bliver der scoret her. Det er ikke det, der var meningen. Umiddelbart, det var lige præcis ham, der skulle have bolden. Venstre bak, der bare følger med her, ikke? Hvor dygtig han er til at gå ned og hjælpe. Medicin ind i sit mandskab. Det bliver altså en lang halv time det her, hvis det her det er kampen til afslutning. Yamal danser sig igen. Det er fantastisk mål derhen. En scoring fra Aller. Det er dribling 1-2. Aflevering med hælen, og så bare lige... Perfekt afslutning. Nej, de må ikke buge ham nu jo. Med. Yamal forsøger at komme afsted. Det er flot forsvaret. Yamal tid til måske at slå et indlæg. Går på mål i stedet nu. Bakkerne. Yamal kommer i feltet. Boldens dynamik og det momentum, der måtte komme. Yamal. Lille elastiko på Says. Fortsat Yamal. Smart aflevering. Godt eksekveret. Frisparket af til Barcelona for en gang. Ja, det bliver svært for Brygge det her. Absolut. Og så går han igen. For Fær Solis, der
løbet tør for. Jamal igen. Lige nu det giftigt! Og så går han alligevel ind og lige laver den der... Ja. Historien, at Klub Brygge undgår nederlag mod FC Barcelona. Det var det også for 18. Det vil stadig det her selvfølgelig være Klub Brygge-historie. Men der... Det ligger mest til FC Barcelona, det her. At komme tilbage. Kan de komme foran for første gang i opgøret. League, men akkumuleret. Kun 150. Den her, hvor den offensive spiller sådan læner sig tilbage. For pokker. Det har altså været en vanvittig fodboldkamp. Han bliver jo ramt. Det gør han jo ikke. Anthony Taylor, han får også lov til at arbejde for tariffen denne aften. Her i Jamal FC Barcelona. Rubinho, Taylor kigger på uret. Set ind i straffesparksfeltet med ham fortsat. Lamine Yamal har kloklet sig igennem. Det på banen mellem markspillere, så vil man sige, det har været en suveræn oplevelse.